Kom nu for helvede! Du er så langsom! Og bagpå, kom så. Kom nu for helvede! De har været 1200. På hvad? På hvem der kommer først i søen? Kom nu! Det er ikke sådan. Det er ikke sådan, Ruben. Vent på mig for helvede! Kom så, Johan! Ja! Johan! Du ser godt ud! Kom så! Nej, I venner, jeg kan sige det ikke i det. Så hopper ikke i, mand! Så hopper du selv i, mand! Skide Så kommer han for helvede! Så er det nu! For satan, jeg krampe! Kom nu! Kom det! For helvede! Kom on! Theo, han skal om i NATO-stilling, og så lige pumpe ham lidt på brystet. Men du skal ikke bolle ham. Fik du kigget min roser? Var der hul i rosen? Jeg skal have 600. Jeg var 2. Jeg har varmt toddy op i bilen. Kom, dreng. Der er vist noget galt her. Hvor er det der, Pelle? Er du alene? Nå, kom med det. Nu bliver jeg fanget! Jeg skal ud på toilettet. Tænk bare overtøjet der, ikke? Jeg skal ud på toilettet. Tisse eller lort? Lort. Ved du hvad, så det må man nok hellere få Lukas til at hjælpe dig med, ikke? Lukas, kan du ikke sidde og hjælpe med det? Og husk, alt tøjet skal af. Er det en god idé at hoppe, hvis du skal derud? Så er jeg færdig. Det var godt. Det kan du godt klare selv, ikke? Hallo, tørre. Ho. Hvad er det for en stemmeføring? Kom her. Og Seppe. Ja. Kom. Er du klar? Hej, Er noget galt? jeg er blevet væk Nå. Hvor er mor og far? derhjemme. Det var fordi, jeg glemte at se, hvor jeg gik hen. Og lige pludselig var jeg her. Må du stadig ikke træde på stregerne? Og så kan du ikke kigge op og ned på samme tid. Nej, og så kan jeg ikke lige huske, hvor jeg gik hen. Det var ikke så godt. Men ved du hvad, jeg kan godt huske, hvor vi bor. Skal vi så ikke bare følges? Så kigger jeg op, så kan du kigge ned på stregerne. Det vil jeg godt være med til. Skal Fanny også med? Hun skal også med. Det er godt, så vil hun jo passe på os. Hvad er din livret? Det tror jeg er dyreryg. Min livret er fiskefingre. Hvorfor arbejder du i vores børnehave? Jamen, det gør jeg, fordi at jeg var lærer på din storebrors gamle skole. Og så lukkede den. Kan du godt huske det?
Min far siger, at du er ked af det, fordi du bor i et stort hus alene. Nå, gerne. Vil du bare op med humøret? Bare holde hovedet op og benene nede, og hvis der er gangstrøm i ledningerne, så kan du få et los i røven. Er det din far, der har lært dig det? Så kan du få et los i røven. Må jeg godt komme og gå en tur med Fanny? Lige så meget, du har lyst til. Du siger bare til. Du kan prøve at kalde på hende. Fanny! Nej, meget højere. Fanny! På plads. På plads! Ja, se. Så hvor er du ude hen? Hun har været nede i brusen. Kom så, Så fandt mig Fanny ind. Skat, har jeg ikke sagt til dig, at du ikke må løbe hjemmefra? Undskyld. Kaffe? Skal du kaffe? Ja, det gør jeg. Fanny! Kom, du kender mig. Ind på værelset med dig, kom. Nu skal du se, hvad jeg fandt ude i randstenen, du. Hej, Lukas. Hej, Agnes. Hej, Fanny. Vil du sådan en god hund? Hej, skat. Ved du, hvorfor har du ikke fjernet det der endnu? Du lovede at få det der væk. Har du også bare din jagtbøsse sådan liggende fremme? En jagtbøsse. Agnes, hvad skal jeg sige til dig? Det er en riffel, der er ikke nogen bøsser her. Torsten? Torsten! Hey, lille dame, har du ikke noget, du skal tænke over op på værelset, hva'? Nå, nu smutter mig og Torsten ud og køber nogle fodboldstøvler. I holder snitterne på den tært der. Lover vi. Ikke? Jeg mener det. Den er helt, når jeg kommer hjem. Torsten, kommer du? Kig forbi en af dagens noget aftensmad, ikke? Næste uge. Laver noget lækkert. Ja, onsdag. Ja. Lasagne. Lasagne. Stik til os. De hvide der, de kan dække. Ja, sådan der. Så. Nå, ja. Hvordan går det med Markus og din heks og alt det ballade til? Det går godt. Jeg kan se på dig, når du lyver, ikke? Du gør sådan noget bestemt noget meget, ikke? Sådan en lille blik for meget. Gør det. Så lad være at lyve for mig, Lukas, ikke? Okay. Jamen, hun vil stadigvæk kun lade mig se ham hver anden weekend. Ring til Kirsten. Ring til Kirsten, ikke? Og alt det der med alle de advokater og pisserne. Fanny, kan du så være stille? Jamen, så lad være med at sige Kirsten hele tiden. Det der. Stop det, Fanny. Hør du? Savner hun, Markus? Jamen, savner han? Jo, selvfølgelig savner jeg min dreng. Tag knoglen, og så ringer du til Kirsten. Stop! Stop! Fanny, læg dig! Dumme dyr! Læg dig ned! Kan du lægge dig ned? Kan du så holde kæft, hus? Sæt dig ned. Stop det, Fanny. Fy, ja. Han er lidt ked af, at det hedder 12 hos dig og 2 hos mig, og måske kunne vi finde på en anden løsning. Jeg synes, det fungerer fint sådan her. Jeg kan slet ikke se, hvorfor vi skal finde på noget andet. Må jeg sige noget også? Tak. Han fortalte mig, at han gerne ville være her lidt mere, og I havde snakket om det, og du var også rigtig glad, fordi nu havde jeg fået arbejde, og alt var godt. Er det forkert, det han har sagt, eller hvad? Lukas, du er 42 år gammel. Du arbejder i en børnehave. Hvad skal han sige til dig? Han har da ondt af dig. Hvad sagde du? Hvad har han ondt af mig, eller hvad siger du? Det har han da. Han har da ondt af dig. Prøv nu bare at være en lille smule voksen og høre på, hvad jeg siger. Det er ikke derfor. At sætte dig ud over dig selv for en gang. Jamen, det gør jeg jo for helvede også. Det var ham, der spurgte mig. Okay? Du kan ikke engang holde en aftale. Vi har en helt klar aftale om, at du ikke skal ringe til mig. Så skal du ikke ringe til mig. Godt. Må jeg så spørge dig om, hvornår kan vi så snakke sammen, hvis ikke du ringer til mig, og jeg ikke må ringe til dig? Hvornår kan vi så snakke sammen? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare på. Jeg lægger på. Nej, hvornår kan vi snakke? Kirsten? Gammel kæm, stor kæm, Hey, kæm, kæm, hey, nej, så nej, skæm nej, nej, og nej. krynket kæm, mand. Kæm, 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 kæm. Hej, klar. Hvor se klar. Den strider lige ud i luften. Kom nu, lad os gå ned. Hvad, mand? Det er vildt. Kæmpe stor luder, kæm. Godmorgen, Clara. Godmorgen. Sker det derinde? Er du ked af det? Nej, han kan bare få et løs i røven.
Skal jeg så følge dig i børnehave, eller? Det vil jeg godt. Jeg siger det lige til far. Nej, jeg står lige udenfor, I larmer af helvedes. Det er Agnes, hun er helt væk. Jeg vil ikke finde Clara nogen steder. Ja, hun sidder lige her. Men skal jeg ikke bare tage med sig? Jo, selvfølgelig. Hej. Ja. Det måtte du godt. Skal vi gå? Skal vi sige, du kigger, hvor vi går hen, og jeg kigger på mine streger? Det synes jeg, vi skal gøre. I er så svage. Hvem skal have tur luften? Nej. Hvem var det, der kom der? Jeg skal have pause. Ellers så... Jeg dør. Jeg dør. Jamen, det der vækker de døde. Ah, der kommer døde hånden. Nå, så. Okay, så skal vi tage noget frugt nu. Der er frugt. I kommer nu. Og dreng, I rører lige op først. Klar? Klar, kom lige. Der lå en lille gave i min jakkelomme før. Nå? Den synes jeg, du skal give til en af drengene. Den er ikke fra mig. Ja. Jeg synes ellers, der står klar på. Så må det være nogen, der driller dig. Den er ikke fra mig. Okay. Men ved du hvad, jeg synes, du skal give den til din mor. Eller give den til ham, der har lavet den. Ikke? Og så skal du ikke kysse nogen på munden, mindre det er farmor. Den er ikke fra mig. Du lyver. Klar. Den er ikke fra mig. Klar. Så, drenge. Nu går jeg op. Så hvad sker der? Kom så i gang. Ja, det mener jeg. Hej Pelle, hej Janus. Hej, skal du stadigvæk? Nej, din mor kommer nok lige med øjeblik, ikke? Glæder dig til jul? Kan du huske sangen? Kom, lad os synge den sammen. Mit barn er født i Bethlehem, Bethlehem, de glæder sig. Jeg hedder Lukas. Nå, jeg troede ellers, vi var så gode venner. Det er vi ikke. Ja, hvorfor ikke det? Han er dum, og han er grim, og han har en tissemand. Ja, det har de fleste mænd, ikke? Ja, det har din far, og det har Torsten. Og... Jamen, han strider livet i luften som en kæp. Hvorfor siger du det? Fordi det gør den. Er der sket noget, Clara? Jo, han gav mig det her hjerte, men jeg vil ikke have det. Nå, ja, det var da ikke så godt. Ja, så må du bare smide det væk. Tror du, julemanden kommer i år? Ja, det ved man Jeg ikke. tror, han kommer. Jo, hvis der er nogle søde børn, så kommer han nok.
Hej, Grete. Hej, mor. Hej, lille skat. Sidder du bare der i mørket? Hvad? Nå, ved du hvad, det må du altså undskylde. Jeg har simpelthen bare haft så travlt hele dagen. Jeg har skyndt mig alt, hvad jeg kunne. Har I hygget jer? Vil du sige noget, eller? Jamen, nej. Nej, vi har samlet frø og svampe og dyrelort ude i skoven i dag, ikke? Nå, det lyder dejligt. Kom, skat. Så smutter vi hjem, ikke? Ja. Hej, Clara. Hej, Grete. Hej, skat. Kom, min skat. Så skal vi bare skynde os hjem og lave aftensmad, ikke? Okay. Nå, jamen hold da op. Det er da helt vildt glad for. Men er der sket noget, eller? Hej. Vi ses. Kom, skat. Har I bare fået talt sammen om det? Ja, det har vi. Han vil bo fast hos dig. Der er ikke noget at gøre. Han råber og skriger. Prøv Kirsten, det skal nok blive rigtig godt. Og så kører jeg ham bare hjem til dig lige så meget, han har lyst til, ikke? Er du okay? Du må heller lige få ham. Jeg henter ham lige. Sorry, jeg skulle bare stille. Far? Markus? Sådan. Ja, det er fedt. Men jeg kan først give skoler til jul. Ja, det ved jeg godt, men vi finder ud af det. Jeg må holde godt til mor. Hun er gået helt ned. Okay, gør det. Og prøv her, Markus. Du skal lige være lidt sød ved hende, ikke? Det er ikke helt let. Selvfølgelig. Hej. Skal? Jeg elsker dig. Vi ses lige om lidt. Undskyld. Hej. Hej. Det var min søn. Han skal bo hos mig nu. Oh, okay. That is great. Ja. So maybe we should have a cup of coffee to celebrate. Kaffe. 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 Kaffe nu? Altså herinde? Ja. Så tager vi noget kaffe. Skal du have mælk i? Nej, den skal være sort og stærk. But I make the coffee. Nej. Yes. Yes, I make the coffee and you do the dishes. I do no more dishes today. So that's it. Okay. Kan du bare gøre sådan her? Godt. No. Better to put it. Okay. Like this. Yes. Sådan. Yes, you're very good at this. Tak skal du have. Hvis jeg stoler op, tager I så legepladsen? Ja, det skal vi nok. Okay, very good. And yeah, so far I haven't found any job that matches my education or anything. But hey, I like it here. I like all the fresh air, I like the kids, I like all the nice people, all the good-looking men. Nå, okay. Well, men vi ses i morgen. Mandag. I morgen. Og vi ses på mandag. Fordi det er weekend. Ja. Jeg kan godt lide, når vi ses. I lige måde. Kom her. Du er sød. You're cute. I lige måde.
kan godt fjerne sigtebrødet. Nå, ja. Altså, det er første gang nogensinde, mand, jeg ikke har... Jeg ikke har ramt en skid. Det er det 100%. Lad os lige få den sammen. Men måske er der noget med øjnene, skulle jeg lige... På den der. Hvorfor er jeg glemt? Nej, det er ikke reglerne. Nu skal du høre, hvordan det bliver. Jeg ringer og snakker med Ulla. Du tager... du tager flæskesteg med. Ål. Blodpølse. Johan. Æbleflæsk. Æbleflæsk. Og så tager du æbleflæsk med. Hallo, Lukas. Det er noget fisk, det der. Jeg rammer mig. Intet høre. Hallo, det er Lukas. Why do you never call me? Sorry, what? Why do you never call me? Because I don't have your number. Look on your phone. It is on your display, right? Yes, it is. So call me. Hello, it's Nadia. Yeah, am I? Who? It's me. What are you doing? Nothing. Okay. And you? Well, I'm at a meeting. Oh no, I'm really happy you called me because jeg har tænkt rigtig meget på dig. So should we meet? Yeah, I would love to meet. Hvad så? Hvem har du været ude at ringe til? Nå, det tager til dig. Er det en lille fisk i det? Det kan det godt være. Han har lige været ude at ringe. Jeg sidder og prøver stille og roligt at fortælle, at han har været ude at ringe til en dame. Det kan du da godt lide. Ikke. Kom. Jeg hjælper dig lidt. Ja, Lukas. Jeg kommer. Hvad har han fået at drikke? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke styr på det. Jeg hjælper dig lige ind. Kom. Ja. Tusind tak. Jeg tager dig lige ind. Lukas. Ja. Vi snakker med Agnes. Du er min bedste ven. Har du ham? Du er min bedste ven. Ja, vi ses. Ses morgen. Kys. Har du ham? Ja, Er du sikker? tusind tak for hjælp. Ja. Okay. Du er sikker? Ja. Okay, så. Ellers ringer jeg. Kom godt hjem. Så skal du skynde så. Agnes. Så. Der er noget, jeg skal fortælle dig om. Ved du, hvorfor du er smuk? Ved du, hvorfor du er smuk? Nej. Det er fordi, du ikke ved det. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Did you wait for a long time? Yes. I'm sorry. Oh. So this is my dog, Fanny. This is my kitchen. Do you want some coffee or do you want some... No. Fanny? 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 Hvor er du? Hvor er du? Kom her. Tak til bolden. På plads. Op, så. Det kunne hun gøre. She did this when she was 1 year old, Fanny.
She wants to see it again. Okay. She wants to see it again. Here we go. And where does the dog sleep? Downstairs. Good idea. Yeah, I throw the ball. You throw the ball. No. Oh, hold that. Good. So, okay. So. Okay. Very You see okay. anything? I can see you. Don't strangle me, right? Socks? No socks? Socks. Så fik jeg jer. Det var den første gang. Kom så, Lukas? Lukas? Hej. Du kan ikke slippe fra mig. Kigger du lige ind et øjeblik? Ja, 2 sekunder. Ja, drenge, jeg kan ikke fange jer. Men nu går jeg ind, og så drikker jeg noget supersaft, og så kommer jeg tilbage. Hej, Grete. Hey, Lukas. Kom lige og sæt dig ned. Hvordan går det med lille Markus? Jamen, det går godt. Han er jo ikke så lille mere. Det går stærkt. Men jo, jeg planer, at han skal flytte ind hos mig her lige en jul. Mm-hmm. Ja, jeg har tænkt det. Jeg kan simpelthen ikke få det ud af hovedet. En af vores børn har fortalt nogle ting, som jeg bliver nødt til at tale med dig om. Ja, selvfølgelig. Jeg ved godt, at barnet har en livlig fantasi, men jeg vil nu lige nævne det for dig alligevel. Ja, selvfølgelig. Hvem er det, vi taler om? Ja, det kan jeg ikke sige. Barnet siger, at der er sket ting imellem jer, som normalt kun bør ske mellem voksne mennesker. Hvad er det for nogle? Hvad er det, der er sket? Barnet siger, at hun ikke kan lide dig, og at hun har set dine kønsdele. Jamen, hvordan fanden skulle det være sket? Ja, det ved jeg ikke. Hold da kæft. Ja, det er ikke så godt. Men tag den roligt. Jeg vil ikke komme med nogle konklusioner. Vi skal nok finde ud af det. Hvad er det helt konkret, der er blevet sagt, Grete? Ja, det kan jeg ikke sige. Der er også frugt derude nu, så jeg tror heller, vi må se at komme videre. Måske det bedste, at du tager fri på dage, ikke? Så kan vi få det her på plads, sådan stille og roligt. Du kører bare din vagt færdig, og så finder vi ud af det. Ja, det gør jeg. Ja. Jeg håber ikke, I har ventet for længe. Nej, det er fint. Jeg er lidt usikker på, hvordan man gør. Ja.
Jamen, jeg synes bare, vi skal gå i gang med det samme, skal ikke? Ja. Clara. Kan du prøve at se, om du kan fortælle mig det samme, som du fortalte til Grete? Du skal være sød og fortælle det, du fortalte mig om hjertet. Jeg har ikke sagt noget. Er det så bare noget, Grete, hun finder på? Eller er det måske bare noget, du selv har fundet på? Nej. Godt. Så prøv at fortælle det til mig også. Du kan godt fortælle det. Var der noget om, at du sagde, at du havde set Lukas' tissemand? Prøv at fortælle mig, hvad Lukas gjorde. Prøv at se, om du kan fortælle mig lidt om det, Clara. Jeg vil gerne ud og lege. Jamen, du skal bare svare, Clara. Jamen, du skal ikke være bange. Jeg sidder lige her. Passer på dig, Ulan gør slet ikke noget. Han vil bare gerne have, at du fortæller, hvad der er sket. Var det her i børnehaven, han viste dig sin tissemand? Var det? Klar. Klar. Du nikker. Så det var altså her i børnehaven. Kan du prøve at fortælle mig, hvad der så skete mere? Grete sagde, at du sagde, at den strittede. Var det hans tissemand, der strittede? Det tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Så han viste dig sin tissemand? Clara. Får du det ubehageligt nu, hvor vi snakker om Lukas? Men det er fordi, du ikke kan lide det, som han gjorde. Clara, jeg synes, du gør det rigtig fint. Og du er rigtig god til at svare på mit spørgsmål. Og vi er færdige lige om lidt. Ikke? Hvad gjorde han så, da han viste dig sin tissemand? Det ved jeg ikke helt. Rørte du ved den? Kan du huske, om der kom noget hvidt fra den? Ja, det var måske også så meget på en gang. Smut du bare ud og lege. Kan hun det? Ja, hvis jeg bare holder lidt øje med hende, så er det fint. Nu kender vi jo hinanden, Grete, og det er jo godt nok. Men i virkeligheden er det jo politiets arbejde, det her. Og altså med forældrenes samtykke først, ikke? Jeg er bare glad for, at du hjælper mig. Jeg er lidt usikker på, hvordan man gør. Jeg ved også godt, at Clara er vældig fantasifuld, men det tror jeg nu ikke er tilfældet her. Nej.
ser ikke sådan ud. Hvad? Nej. Ole siger, at vi må indstille os på at lave en officiel sag ud af det. Kontakte de relevante myndigheder. Vi må hellere aflyse forældremødet i aften, så. Nej, det synes jeg ikke. Vi har pligt til at informere de andre forældre. Hvor er Clara nu? Hun leger udenfor, så jeg. Hvor er Lukas? Han er står også udenfor at lege med nogle af drengene. Skal vi ikke sende ham hjem? Jo, hvad er det? Hej, Grete. Hej. Hej, Torsten. Hej, Grete. Ja, vi er skide travlt. Vi er lige på vej til fodbold, da du ringede til. Jeg håber lige, du kan sætte dig ned et øjeblik. Ja, var det ikke først 7:00? Er du okay? Ja, men vi skal tale om Clara. Ja, det var det. Måske det bedste, at Torsten venter udenfor imens. Torsten, vågn op, så gå ud og send nogle sms'er derude, ikke? Og spil nogle spil. Så kommer jeg lige om lidt, ikke? Nå. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Der er nok sket noget, som ikke må ske mellem børn og voksne. Eller det er der højst sandsynligt. Og jeg har ikke været i stand til at forhindre det, og det er jeg forfærdelig ked af. Clara har fortalt nogle seksuelle detaljer om en voksen. Og jeg tror ikke, børn lyver ikke på den måde. Det lyder meget mærkeligt, det du siger der, Grete. Hvad er det egentlig, du siger? Jeg siger, at det ser ud til, at Clara har været udsat for seksuelle overgreb her i børnehaven. Og det nok er en person, der er meget tæt på jer, som har været involveret. Seksuelle overgreb? De ting, hun sagde, hun vil sikkert benægte alt fra nu af, fordi hun er bange og flov. Men altså... Hvordan? Lad os sige, hvor slemt det er. Så er der kage. De gamle kuldskølser, jeg kan også se dig. Er det laktosefrit? Ja. Ja, men må jeg lige bede om jeres opmærksomhed et øjeblik, for vi har nemlig fået et ekstra punkt på dagsordenen i dag. Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod børnene her i børnehaven. Der er en overvejende sandsynlighed for, at en voksen har forgrebet sig på et af børnene. Ja, altså teoretisk set, så kan der være tale om flere tilfælde. Der findes en hel masse symptomer på den slags krænkelse, som man selv kan holde øje med. Sengevedning, hovedpine, mareridt og den slags. Og det skal vi tale meget mere om her i aften. Men jeg vil gerne bede jer om at læse den her brochure, som jeg fortæller mig. Hvad, Grete? Det er jo meget alvorlige anklager, I kommer med der. Ja, jo, men der er ikke nogen grund til panik, ikke lige nu. For vi følger kommunens anvisninger på det her område helt og holdent. Selvfølgelig gør vi det. Godmorgen, Markus. Hallo? Hallo? Far? Hvorfor visker du? De vil ikke have, jeg ringer til dig.
Hvem vil ikke have ringer med? Hvorfor ikke? Hvad er der sket noget? Markus Graner? De siger alle mulige ting om dig. Jeg ikke må snakke med dig. Eller flytte. Hvem er det, der siger det? Er det mor, der siger det? De ringede og sagde, at der er sket alt muligt klamt nede i børnehaven. Du skal ikke høre på, hvad de siger, Markus. Det er ikke rigtigt. Hvem er det, der har ringet? Grete nede fra børnehaven. Skat, prøv at høre. Du skal bare gå i skole i dag, og så ringer jeg til dig senere i aften, ikke? Og jeg snakker også med mor. Okay. Du skal ikke tænke på det her. Det er ingenting. Okay, skat? Det er fordi, jeg ikke... Ja, jeg skulle have fortalt dig det, undskyld. Men i går... Der fik jeg at vide, at en af børnene i børnehaven har sagt, at han havde... Jeg havde vist min tissemand til ham, eller til hende. I'm sorry, but that is really far out. Ja. Men nu har Markus' mor også fået det at vide, så... By who? Hej. Hej. Nej, ikke endnu. Grete her. Hvad laver du her? Har du ikke fri? Jo, jeg skal bare. Hvad laver I her? Hvad sker der? Jeg skal lige tage med dig. Jeg sidder lige midt i noget. Jeg tror, du skal tage hjem igen, Lukas. Og lad Grete være. Ja, jeg skal bare lige. Grete? Grete, kom lige. Grete, hold nu op. Hvorfor går du? Grete, hold nu op. Det er jo fuldstændig absurd, det her. Du skal ikke komme her, når jeg beder dig om at lade være. Jeg gør jo ikke noget. Stop! Stop lige der. Hvordan kan du finde på sådan noget? Du må være syg. Hvad fanden er det, jeg har gjort? Jeg synes, det er helt forkert, at vi står her sådan sammen. Og nu skal jeg fortælle dig, hvad der er forkert. Du har ringet til Markus' mor. Han skulle have været her i dag, og nu må han ikke, fordi du har ringet til ham. Hvad tror du, han tænker nu? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. De lyver ikke. Du skal lade Markus være. Forstår du det? Du skal overhovedet ikke blande min familie ind i noget som helst. Er det forstået? Du skal lade mine børn være. Hører du det? Du må være syg. Klare en lille uskyldig pige. Er det klar? Grete, er det klar? Vi stopper her. Jeg står lige og snakker med Grete, Johan. Jeg vil gerne have dig med ud her. Hvad er det, hun har sagt til dig, der er sket? Hvad? Jeg vil gerne Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Ja, kom så. Går sgu ikke det. Hold nu kæft for helvede, det er klar. Skal vi lige have snakket med Theo? Ja. Kom så. Hvad? Stille og roligt. Hvad laver du her? Hvorfor sidder Ulla og græder inde på kontoret? Jeg tror, du skal gå nu, Lukas. Hvad fanden laver Nu er det nok. Hvad fanden laver du? Vi tror ikke mere at tale om nogensinde. Kom så. Er du blevet vanvittig, eller? Ja, det kan godt være. Kom så. Afsted med dig. Kom nu, Lukas. Gå. Hej, Theo. Jeg skal lige tale med dig, tror jeg. Ja. Okay. Ja, de sover nu. Jo.
Martin. Jeg henter lige noget at drikke. Jeg har lavet sådan noget saft til den her, så hvis du vil have lidt at drikke, så kan du også. Tak. Nå, prøv at høre. Vi bliver nødt til lige at tale om det her. Ja. Hvad er det, de siger? Spørger du mig om det? Ja. Det skal du spørge din datter om. Jeg ved ingenting. Jeg får næsten ikke noget at vide. Men det er helt ude af proportioner nu. Så jeg tænkte, dig og mig, vi skal sætte os ned stille og roligt, finde ud af, hvad der er sket, og så bliver vi nødt til at gå op til Greta og få styr på det her, inden det går helt amok. Du vil, jeg skal spørge Clara. Hvad? Er det det, du siger? Ja, du skal spørge Clara. Ja, selvfølgelig. Hvad mener du? Lukas. Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke, og det har hun aldrig nogensinde gjort. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Ja, det ved jeg ikke, hvorfor. Men det gør hun altså. Lukas, hvor sagde Theo, jeg har ikke rørt din datter. Det ved du også godt, jeg ikke har, ikke? Tror du på, hvad jeg siger, eller tror du ikke på det? Jeg ved ikke. Theo, jeg har ikke rørt din datter. Jeg tror du for helvede heller ikke selv på. Jeg ved det ikke, Lukas. Jeg ved det ikke. Theo. Hvad sker der her? Hvad laver han her? Han skal da ikke være her. Nej, det skal han nok ikke. Lukas, du skal gå nu. Vil du være sød og svare, hvad har jeg gjort? Forsvind ud herfra. Hvad er det, du forestiller dig, der er sket? Må jeg få et svar, Hold din kæft! hvad har hun fortalt dig? Ved du hvad? Ud! Jeg gider ikke sidde her og diskutere med dig. Forsvind herfra! Svin, man. Kraftedeme ikke sidde her i vores sofa, mand, i vores hus. Jeg vil aldrig nogensinde mere have, du kommer her. Kraftedeme med pikken af dig, mand. Ud med dig! Hey, Lukas. Sindssygt eller hvad? Hvis du har rørt min lille datter, så får du en kugle. Lige i panden. Og det tror du har, for det siger hun jo ikke. Er du ude på at smadre mit liv? Er du ude på at smadre mit liv, eller det? Kom her. Kig på mig. Hvad? Kig på mig. Kig på øjnene. Hvad fanden laver du til? Hej, Clara. Hej, Lukas. Clara. Gå ind på værelset, venner. Agnes! Kom, skat. Kom, vi går ind i stuen. Er far ked af det? Han bliver god igen lige om lidt, ikke? Ved du også godt. Så nu skal vi to bare lige sidde her og vågne lidt, ikke? Mor, er I sure på Lukas? Nu sidder vi bare her lidt, skat, ikke? Han har ikke gjort noget. Det var bare mig, der sagde noget dumt noget. Og nu er alle i børnehaven også begyndt at tale om det. De siger alt muligt. Clara. Lille skat. Det er lidt svært at forstå, men måske er det sådan her, at dit hoved vil helst ikke huske, hvad der er sket, fordi det ikke er særlig rart at tænke på, men Clara, det er sket. Og derfor er det så godt, du har fortalt os det, ikke? Ikke, skat? Kom.
Skal vi smage kleinerne? Ja, hej Nadia. Ja, kom bare ind og sæt dig ned. Ja. Så. Ja, du har vel hørt om den her meget ulykkelige sag. Vi har anmeldt sagen til politiet. Should I speak English? No, it's okay. Vi har informeret forældrene om symptomerne ved misbrug, og de er så gået hjem til deres børn og spurgt, om de havde hovedpine eller mareridt. Nightmares, you know. Og der var så en række forældre, der mente, at det havde de altså. De havde symptomer. Og så skrev vi til handling. Why am I here? Er du blevet kæreste med Lucas? Is Lucas your boyfriend? Yeah. I'll try to say it in English. It is our duty to inform the authorities about such matters in a very serious case like this. Okay. Why? I don't think that anyone here is any longer in doubt about what Lucas has done. Lucas er gået til og fra børnehaven med Clara. De er blevet set sammen alle mulige steder. Han har også været alene med børnene her på stedet. På toiletterne, puderummet og... Kirsten, det er mig igen. Må du være sød at ringe? Timing. Well, maybe she needs more time. Det kan godt være, men jeg skal have fat i Markus nu. Hvad sagde de over i børnehaven? Er du klar? Hej. Hvad laver du her? Jeg vil bare spørge, om jeg må gå med Fanny. Okay. Jamen selvfølgelig. Ved mor godt, du er her? Jeg tror, du skal snakke med mor, inden du kommer herover. De siger, at du har været grim ved mig. Tror du så også det? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke helt huske det. Hvad er det, jeg skulle have gjort ved dig, lille skat? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det mere. Det er også de andre. Hvem andre? Hvem er det? Klar, hvem andre er det? Jeg bliver bange. Okay. Vil du ikke bare hjem så? Hvad med Fanny? Jamen, hun er jo her hele tiden. Hende må du gå med en anden dag, ikke? Jeg tror, du skal gå hjem nu, klar. Lucas? Did you touch that girl? Hvad? You are not a sick person, are you? Tror du, jeg er det? No. I'm
Well, I'm getting confused. Hvad mener du? Nothing. Sorry, it doesn't matter. Tror du, jeg er syg? Tror du, jeg er syg? No. Hvis du skal tage dine ting, så skal du gå nu. Hey, stop it. Nå, bare tag dine I go and ting. Kom, nej. Come on, why are you doing this? Look, Jeg er bare et lille barn. Er det ikke det, du siger til mig, din idiot, hva'? Hey! Det er alt, du siger. Kom ud med dig. Ud med dig. Ud med dig. Ud. Kan du se klart, det snart? Lige på næsen. Ja. Denne her, den skal være nede på søen, ikke? Jo, det skal den. De står nemlig på skøjter. Hvor skal ham her sidde? Det må du bestemme. Ja. Og så putter vi ham her i her. Så kan han kigge ud over det hele. Skal han ikke ned og stå sammen med alle de andre nede på søen? Det snær! Kom nu, skal du ikke ud og se det? Jeg er på vej. Kom! Åh, hvor er det flot! Pas på, at du ikke fryser. Den der. Hvad fanden vil du? Markus? Markus? For satan, Markus, er det dig? Måske, kom her. Kom her. Kæft, du gav mig chok, Ja, det var altså ikke meningen. Du okay? Ja. Ej, fanden. Gammel tøs. Skal vi gå ind? Det må godt, du er. Ja. Hvor fanden er nøglen, han? Ja. Nå, men nøglen, den er lånt til en anden. Den skal jeg lige have tilbage, faktisk. Hey, kom. Kom så. Er du sulten? Nej? Ja. Fuck, og din er lort. Se, du kommer her. Ja. Hold op det der. Hvad? Hvad? Mor sagde bare, at det måske var en god idé lige at tage over og lige sige hej. Skulle du ikke have været i skole i dag, eller hvad? Men jeg har lige taget fri på det her til juleferien. Ja. Men Markus, du ved godt, at tingene er ikke helt normale her i øjeblikket, ikke? Jeg er blevet fyret. Politiet de er blevet involveret nu, og jeg ringer til dem 50 gange om dagen, men jeg får ikke en skid at vide. Så jeg er ved at blive helt vanvittig.
Mor ved ikke, du er her, vel? Men? Fuck, mand. Jeg tuder her igen. Skal vi snakke om det? Nej. Det er okay. Jeg skal nok tage mig sammen. Det er okay. Undskyld. Det er okay. Så fucking latterligt, mand. Det er okay. Kom. Hej. Hej. Hvad fanden? Der sidder min gudsøn her. Hej, Markus. Hej. Hej. Du har ikke tid til at være her. Jeg synes, luften er lidt tør her. Kaffe? Ja. Fik du talt med politiet i går? Ja. Aha, og hvad sagde de? De stillede en masse spørgsmål, og så kan jeg forstå på dem, at jeg åbenbart har rørt ved nogle andre børn nu. Ej, for helvede, det er jo helt sindssygt. Fuldstændig. Men for helvede, du har jo ikke gjort noget. Og på det dem alle sammen nu, det er Johan, det er Bent, det er... Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Du har altid fundet dig for meget, Lukas. Det ved du godt, det har jeg sagt til dig, ikke? Jo, men... Godt, Fanny. Kirsten. Ja, kan jeg sgu nu? Jeg ved sgu ikke. Lukas. Tak. Ikke? Ja, det skal nok gå. Og nu er Markus også, jo. Så. Er det ikke ham, der sidder derovre og glemmer at skænke sin gudfar noget kaffe? Hvad med jagt og riffeltegn? Jeg er klar 16. oktober. 16. oktober? Hold da kæft, det er den dag, at mænd bliver til mus, og mus bliver til mænd. Ja, så ring til mor og sig, du er her. Og Markus, hvis hun bliver hissig, så skal jeg nok lige sætte hende på plads. Okay. Så bliver det 269,5. Værsgo. Tak for det. Så er det 30,5 igen. Tak skal du have. Hej, Markus. Var du ikke din far med i dag? Nej. Kan du så ikke hilse mig og sige, at han ikke skal handle her mere, og han skal heller ikke bede dig om det? Hvorfor? Ja, det ved du godt. Der er også andre kunder, ikke? Det skal I bare ikke. Hvad sker der? Er det din søn? Ja. Malvi, skal jeg gå ind og ringe til mor, og så sige, at hun skal komme og hente dig, ikke? Jeg er blevet afsted, jeg skal lige med her. Er du okay? Okay. Sæt dig her. Ja. Helt over den anden side. Ja. Hej. Hej, Markus. Du har ikke en nøgle over til os, vel?
nøgle, eller det tror jeg sgu ikke, vi har mere. Okay. Så smutter jeg bare igen. Hey, Markus. Er du okay? Ja. Okay. Prøv at høre. Vi ved godt, de har taget din far. Og alt det der. Må jeg ikke godt lige tale med jer? Hvad? Må jeg ikke godt lige tale med jer? Jo, men vi... Ja, så kom ind så. Hvad, er du sulten, eller hvad? Clara, kan du lige tage krusen frem, skal det? Hej, Markus. Hej. Nå, men vi ses. Hej. Jeg sidder derinde, så vi skal Nå, I kan bare lægge jakken Markus, vi vil gerne køre dig, hvis du vil have det. Eller ringe til din mor. Markus, er du okay? Er du okay? Bare spørg, om I ikke kunne hjælpe min far. Hjælp din far. Hvad tænker du på? Jeg vil bare spørge, om I ikke kunne tænke en ekstra gang over det hele. Markus, du er sådan en god dreng. Og jeg kan godt forstå, at du tænker sådan om din far. Og du skal ikke lægges til last for noget, han har gjort, vel? Det... Men han har jo ikke gjort det, I siger. Klar. Lille skat. Gå ind på værelset med dig, ikke? Nej, jeg skal lige sige noget til Clara. Hej, Clara. Hej. Har du det godt? Hvorfor løber du min far? Det gør jeg ikke. Clara, her. Kom her. Kom, Clara, nu går vi op. Kom her. Lige snak. Clara, kom her. Stop, du slipper der. Kom, lille skat. Giv lige slip. Tror du ikke det? Markus, så stopper der. Er du med? Så tror jeg lige, du lader pigen være. Du har det fandme nu. Hvad fanden det er? Bare lige snak Så er det bare ude, du. Jeg skal snakke med dig. Så er det fandme nok, du. Markus, stop det der. Hvorfor løber du min far, dit svin? Det skal du bare ikke, det der. Markus, så er der med. Så er det kraft. Det skal bare ud. Det kan jeg godt sige dig. Det skal bare ud. Det kan jeg godt sige dig. Så stopper du. Så er det fandme nok der. Hvad satan? Johan, for helvede. Stop nu, Johan. Kom så her. Johan, du stop. Kom nu her. Kom nu her. Mig, mand. Gå væk, Karsten. Kom med. Og så kommer du hjem. Så kommer du hjem. Ja, skrid med dig. Smut hjem med dig. Kom med. Skrid så med dig. Hvor er du fucking svin, mand? Kom så. Kom nu. Fucking svin, mand! Hej, Markus. Det var godt, du kom. Kom nu ind. Kom ind i varmen. Du er helt forkommen, var knægt. For satan. Sig mig, er der nogen, der har slået dig? Nej. Unge damer, jeg kan sætte lige farten lidt ned deroppe. Vi har noget familie her i weekenden, så... Markus, kom. Mine 2 søstre. Dem har du mødt, ikke? Dengang du var lille. Du kan sikkert ikke huske dem. Var det længe siden? Hvordan går det? Jeg kalder dem Shib og Shab, de sidder og smutter mandler. Sig lige hej til farmand, han sidder og prøver at hjælpe din far. Er du okay? Det er Lukas knægt, Markus. Hej. Det er mine 2 svoger, der sidder der. Det er Elias og Hej. Erik. Det er mig, der er Erik, og den der superskid, han er nede i lige. Sæt dig ned, Markus, ikke? Giv ham lidt vand. Ja. Er du tørstig? Ikke noget vin, vel? Er det okay med noget almindelig vand? Markus, jeg har talt med din mor. Og man husker lige at ringe hjem, ikke? Er vi enige om det? Ved du, hvad der sker med far? Hvad sagde den gamle? Ja, han sagde, at
at Lukas han skal i et grundlovsforhør i morgen tidlig. Kl. 8.30, og der kan ske 2 ting. 1. Det, som vi frygter vil ske, at dommeren han opretholder fængslingen. Ja. Og 2. At han ikke finder, der er noget belæg for at fortsætte sagen. Så. Hvad tror du, der sker? Det ved jeg ikke. Men alle børnene fortæller åbenbart den samme historie. De beskriver åbenbart i detaljer jeres kælder. Hvad for noget tapet, der er på væggene, farven på sofaen og så videre. Men da politiet så kørte hjem og undersøgte jeres hus her i formiddags, så fandt de ud af, Markus. Vi slet ikke har nogen kælder. Nemlig. Og hvad betyder det? Det betyder, at de ikke har nogen kælder. Hvad betyder det for Lukas? Det betyder, at der er håb endnu. De har fortalt en historie om kælder, som ikke er der. Ja, det er meget almindeligt kendt i sådan nogle sager her, at børn de beskriver detaljer, som for eksempel jeres kælder, som ikke eksisterer. Jeg ved sgu ikke, om det er deres egen fantasi, et eller andet, de går og finder på nede på legepladsen og snakker med hinanden, eller hører noget fra mor og far, eller ser noget i fjernsynet, men altså, man har altid gået ud for den tanke, at børn, de fortæller sandheden. Og det gør de jo desværre også rigtig ofte. Hvad så nu? Ja, så nu, det må vi jo se. De ringer til os i morgen formiddag, så må vi høre. Markus. Godmorgen, knægt. Sover godt? Jeg tager en ostemad og en kop kaffe med til dig. Der er lige noget, at jeg skal tale med dig om. Jeg vil bare sige til dig, at jeg er din gudfar, og du kan sgu regne med mig. Lige meget, hvad der kommer til at ske. Okay? Jeg har lige talt med din far. Og det ser godt ud. Han er på vej her til en taxa. What? Han er ude igen. Spis din ostemad og drik din kaffe. Og så går vi ned og byder din far velkommen. Hallo? Skal du ikke stå der og pille ved din knægt, vel? Så kommer du ind og sidde igen. Der er æg og bacon herinde. Det spiser jo ikke sig selv. Kom op. Det er i hvert fald dejligt at se dig igen, din idiot. Hey! Stop med dig, fandetøsen. Nå, for fanden. Det skal da ikke så slemt. Kan I to ikke lige tage en spade og så grave ud til en kælder? Må vi bruge dig? Fanny er tisset på gulvet. Nej, det kan ikke være Fanny. Det må være politiet.
Fanny! Hun kommer om lidt, Skan. Skal jeg også vaske de der dametrusser, jeg fandt? Hvad? Hvad vil du sige med det? Ikke noget. Jeg spørger bare, om jeg skal vaske dem. Det må du da gerne, hvis du kan finde den. Det kan jeg godt. Lige om lidt. Hvis du har lagt den til vask. Er I kærester? Det troede jeg. Så skete alt det her. Jeg havde faktisk håbet, du skulle møde hende, men ja, nu må vi se. Jamen dig, har du fået en kæreste? Nej. Hvad? Det er sgu ikke lige mig. Har du fået en kæreste? Nej. Nej. Synes du, der er noget med en, der hedder Jasmin? Nej, det er over et år siden, mand. Bliv her. Hallo? Hallo? Hvad er det der? Far, hvad er det? Bare gå ind igen, Markus. Kom, vi går ind, Markus. Kom ind. Markus, kom med ind, når jeg siger det. Kom med ind, når jeg siger det, okay? Ja. Kom. Kræfter mig ihjel! Hold op. Fucking færdig, mand! Hvad vil du komme? Vil du slippe mig? Hold op med den der. Slå ihjel! Læg den der. Slå ihjel, mand! Du skal endnu fryser! Lukas? Lukas? Jeg vil gerne være alene, Brun. Hvor er Markus henne? Lukas? Har du sendt ham hjem til sin mor? Ja. Vil du ikke være sød og gå, Brun? Lukas, hold nu lige op. Gå nu, for helvede, når jeg beder dig om det. Jeg synes ikke, du skal stå sådan der. Kom nu lige. Gå hjem! Gå hjem, når jeg siger det. Skrid! Bare gå. Og værsgo, fru. Rigtig glædelig jul. Tak i lige måde, Per. Tak. Dog, jeg skal have 2 koteletter. Vi har ikke nogen koteletter.
Undskyld, jeg mener de der svinkrilletter. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Du skal gå nu. Smut med dig. Jeg vil gerne have 2 koteletter. Ja, så er det ud. Kom. Afsted med dig. Du skal ikke komme her. Jeg må da ikke slå. Du skal ikke være her mere. Du må da ikke slå på det. Jeg siger det stille og Du roligt. kan da ikke slå på den måde, der. Du skal ud nu. Vel? Du skal ikke bare stå og slå mig på den måde. Nej, Er det normalt? Nej, det er godt nok. Slå kunderne. Jeg kan godt se. Ja, det er godt klar, men kom nu. Jeg vil gerne lov til at få min ting. Så er det ud. Ud, sagde vi. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har lov til at få min ting. Okay. Kom ud, mand. Gå for langsomt, det her. Gå ud herfra. Så går vi hjem, tak. Tak for i dag. Nu kommer afsted. Skru bag. Det er sidste gang, du kommer her. Du holder dig væk. Har jeg ikke sagt til dig, at du skal smutte herfra? Det er sidste gang, jeg siger det til dig. Jeg skal bare lige sige noget til dig. Fanden har en gang i, mand. Det er sgu da ikke rigtig klogt. Er du okay? Så vil jeg gerne have mine ting. Giv ham nu bare hans vej. Jamen, Bliver 45,5. Nej, der er Lukas. Ej, hvordan er det, han ser ud? Jeg går lige over til ham. Nej, Theo. Lad os nu bare blive herinde, til han er kommet. Hvor er Fanny? Det ved jeg ikke.
Jeg vil gerne ind her. Rigtig hjertelig velkommen her i kirken, og glædelig jul. Vi skal holde julegudstjeneste, og som vi altid gør det, skal vi begynde med en indgangsbøn. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd i liv og død, min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Juleaften i kirken handler om det lille Jesu barn. Om Guds søn, der kommer til verden. Det er Jesus fødselsdag. Jeg kan se det på. Men ikke nok med det. Det er alle menneskers fødselsdag i dag. I kan tænke på det, når vi om lidt sammen beder fader vor. Far, siger du. Og så sker det. Du er blevet et barn. Guds barn. Det er nu, det begynder. Det er nu, det er jul. Børnenes fest. I år har vi sat ekstra streg under juleevangeliet. Vi har inviteret børnehavens kor, som sammen med Grete har øvet sig, sådan at vi alle kan nyde salmen Et barn er født i Betlehem. Kom. Ja, du skal herover. Sådan. Sådan. Så. Ja, du står her. Du skal lidt længere frem. Du skal der. Ja, okay, kom lidt frem. Sådan der. Sådan der. Sådan. Hvad? Kom nu, vil du sige noget til mig? Hvad laver du, mand? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Vil du sige noget til mig? Tag det roligt. Hvad? Kom nu! Hold op, Lukas. Tag det roligt. Hele byen står og hører på dig, mand. Tag det roligt, ikke? Sig det! Tag det roligt, Lukas. Psykopat! Kom nu af, Lukas. Så kom! Hvad vil du sige, mand? Hvad vil du sige? Stop ham! Hvad? Det kan du godt lide. Hold op med den fucking psykopat! Jeg har lov til lige at snakke med Theo. Prøv at så kig lige ind i mine øjne. Kig ind i mine øjne. Kig. Hvad kan du se? Kan du se noget? Hvad siger du? Hvad? Ingenting. Der er ingenting. Der er ingenting.
Du skal lade mig være nu, du skal. Ej, helt ærligt, du skal sgu lade mig være nu. Okay? Så går jeg, tak. Tak. Okay. Lukas. Hej, Lukas. Det var ikke meningen, det der skete. Klar, skat. Det er ikke Lukas, det er bare far. Far, græder du? Nej. Det er bare fordi, der findes så meget ondskab her i verden, og hvis vi holder fast i hinanden, så forsvinder det. Er du meget ked af det? Nej. Du ved jo godt, at Lukas, ikke? Det er fars aller bedste ven. Og vi har jo kørt på knallert og stjålet æbler og alt det, der har far jo fortalt dig. Det var bare mig, der sagde noget dumt noget. Han har ikke gjort noget. Læg dig bare til at sove igen, ikke? Så. Hvad laver du, skat? Bare gå ind til de andre. Hvem er det til? Prøv, jeg skal bare have 10 minutter, så kommer jeg tilbage igen. Flyt dig lige. Theo. Du går ikke over til ham. Agnes, flyt dig. Lukas, hvad laver du her? Det er bare mig. Hvad fanden laver du her? Jeg har taget noget mad med, hvis der er.
du sulten? Du kan bare spise, hvis du vil. Det smager godt. Du kan bare gå til dig selv, hvis du vil det. Nej. Hvis det er så, vil jeg bare gerne lige sidde her lidt. Hvis det er ordentligt. Klar? Ja. Hvad der står? Hvad så, Markus? Hej, Ben. Nå, så er vi her igen. Hej. Hvad fanden? Nej. Ja, lige måde. Så, nu skal I lige holde jeres kæft. Fordi vi er jo alle sammen samlet af en ganske bestemt årsag. Dette er dagen, hvor drenge de bliver til mænd, og mænd bliver til drenge. Markus, din store knægt, du har fået jagttegn og skal afsted for første gang i morgen, når dagen gryer. Du er ved at blive en voksen mand nu. Nu er det din tur til at erobre skovene. Kom herop, min dreng. Det er en stor glæde for mig, at du står her i dag. Så derfor, så skal du have denne her. Jeg ville ønske, at du var min knægt, og det var mig, der havde givet dig den her smukke riffel. Men det er det ikke. Det er din far, som sidder der, som har givet den. Og den har gået igennem jeres familie i generationer. Og nu tilfalder den dig. Så pas godt på den. Din farfar, som ligger begravet her i byen, han har skudt forbi
så meget råvildt, før at familien fik noget at spise. Tænk lige lidt over det, og tillykke, min dreng. Skål og tillykke, min dreng. Og så er der frokost i de frastødende. Er der ikke mere? Der er ikke lige... Vi kommer med. Godt, tak. Hov, den bliver svær. Der er godt nok mange streger, man ikke må træde på. Ja, det står jeg også lige og tænker over. Er I klar? Hej. Er det okay? Nå, hvad skal vi gøre med de streger? Det ved jeg ikke. Der er vildt mange, synes jeg. Ja. Kom. Nå, helt forsigtigt. Med meget lange skridt. Så klarer vi den. Jeg tror, faren han er inde. Tak. Selv tak. Du skræmmer vildt væk. Fuck. Hvad laver jeg? Har jeg ødelagt det hele? Nej. Vi skal nok komme tilbage. Markus, prøv at gå ned til din post. Du kommer til at stå og vente lidt alene, men de skal nok komme. Er du klar?